Hey guys, og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som jeg først og fremmest skal sige er betalt og sponsoreret af Dyson, og derfor indeholder reklame. Jeg er lidt stresset lige nu, det er jeg altid, når jeg skal ud af døren og i lufthavnen, selvom at jeg har prøvet det 100 gange før, og selvom jeg faktisk har haft hele formiddagen til det her. Det er bare altid en stresset situation. Men jeg er på vej til England sammen med Dyson, hvor vi skal se noget af deres headquarters og høre om en ny lancering. Så den her video, ved jeg, først kommer ud noget tid efter, at jeg har været afsted. Så det er lidt som om, jeg taler til at få sådan en time capsule i fortiden. Men jeg vil tage jer med, og jeg tænker, at jeg ser jer i England, og så ser vi, hvad der sker. Jeg er så spændt, og jeg har set det sted, vi skal bo, og det ligner bare noget for the holiday, så can't wait. Og så er jeg mega spændt på, hvad med den her nye lancering er. Okay guys, jeg er fremme, og det er den smukkeste fuldmåne herovre. Hvilket jeg selv synes er ret magisk. Jeg elsker månen. Nå, tidspunkt. Men ja, jeg kan ikke rigtig vise jer det 100%. Jeg håber, jeg kan vise jer lidt mere i morgen, når vejret er... Når det er lyst, men jeg bor i den her lille hytte. Check this out. Jeg fik lige sådan en hel tur af en mand, der kørte mig rundt i bil her. Det er sådan et kæmpestort sted. Og så bor man bare i sådan nogle her hytter. Er det ikke så nuttet? Den her seng ser virkelig god ud. Så har jeg et program her fra Dyson, der byder mig velkommen. Det er fint. Og der ligger lidt lækkert her. Kåber. Jeg tror, jeg har noget tid til lige at sætte den der kåbe på og pakke ud, inden vi skal mødes til middag. Rimelig sådan godt udvalg af sådan noget her. Hvad siger man? Sådan nogle travel sizes. Mega nice. Ja, det er virkelig et nice sted, det her. I love it. Nu vil jeg lige pakke ud. Og så skal vi til noget middag i aften, og så i morgen, der kunne jeg se på programmet, at vi skulle lidt tidligt op, fordi vi skal til Dyson Headquarter, som ikke er så langt herfra. Så ja. Jeg har min egen Airwrap med fra Dyson. Jeg rejser stort set altid med den, fordi den både har den her børste, som giver sådan et lidt glattere, mere sådan blow-dry look, og en lille fyndtørre, og... Hvor er de? Nå, men de har også de der curlers, I har set mig bruge den før. Men den her er til låns her også, så det er virkelig nice at have den rigtige hårtørre. Jeg har min egen derhjemme, men jeg var sådan, okay, jeg har en håndbagage, jeg kan ikke have begge dele. Og den anden har også et fyndtørre, sagde jeg håndtørre? Sagde jeg håndtørre? De laver også håndtørre, men det er altså ikke det, vi har for. Så der er en her, man kan bruge. Jeg tror nemlig, jeg skal vaske hår, mens jeg er her. Mit hår bliver så fedtet for tiden. Så det er virkelig rart. Der er, jeg indrømmer, jeg kan ikke lide at kalde mig selv snobbet, for det er ikke noget, jeg kan lide. Men der er nogle ting, jeg er en lille smule sart med. Og sådan nogle hotelfyndtørre, det er en af dem. Så I am blessed with this. Nå guys, jeg har lige talt med den PR-ansvarlige, som jeg har mødt før. Han hedder Kim, og jeg er fra Sverige, fra Dyson. Og der har vist været noget rod i programmet. Der har været en lille change of plans, så der er nogen, der er forsinket og sådan noget. Så vi skal ikke lige mødes alle The Nordics, The Nordic Team lige nu, som ellers var planen. Men ærligt, jeg vil rigtig gerne møde folk, men jeg siger heller ikke nej til en aften alene på hotel, hvor jeg kan bestille room service. Så det tror jeg, jeg gør inden så længe, for vi skal være klar klokken 7, så jeg skal tidligt op i morgen. Og den her seng er jo så kramp. Men først vil jeg faktisk gerne lige gå en tur her omkring, for jeg synes, det er mega hyggeligt, og fordi det er fuldmåne, og jeg kan godt lide at være ude i fuldmånens skær. Jeg tror, jeg skal have min krystaller med. Jeg er lige blevet lidt hekseagtig på det sidste. Jeg har nogle i tasken. Kun nogle små. De vejer ret meget ellers. Og jeg tænker også i security. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis man har sådan en mulig sten med. Hooked mig op med en cheesy Netflix julefilm. Man kunne åbenbart bare smide dem op fra ens egen Netflix her på. Whoop, whoop. Og får noget mad. Det her, det var en side af broccoli. Prøv at se, hvor stort det er. Og det er tempura fried. Det vidste jeg altså ikke, da jeg bestilte det her. Jeg troede, det ville være sådan en lille, I ved, side of greens.
har lige taget mig et bad, fordi det tænkte jeg, at jeg lige så godt kunne gøre her nu. Og så tørrer mit hår nu, hvor jeg har den gode føntørrer, så det ikke tager en krig, så jeg ikke sover på det godt, for det er ikke så godt. Som I kan se, jeg har lige lidt med huden for tiden. Der er acting up, men sådan er det. Nu vil jeg lige... Jeg tror lige, jeg skal sætte den der fynd færdig, og så føntørrer jeg mit hår. Det regner. Det er jo så hyggeligt. Se lige den her minibar. Jeg er virkelig sulten i dag. Lad os se. Nu drikker jeg som regel ikke mælk. Eller det gør jeg ikke. Jeg spiser nogle gange mælkeprodukter, når det er i ting, men jeg prøver at undgå det. Men hvis jeg gjorde, så er det ret nuttet med det her. Se hvad jeg fandt. Flere cookies. Det er så spændende det her. Ej. Jeg tror det her er det mest sådan et af de mest veludstyrede hotelværelser jeg har været på. Mens min te trækker, kan jeg lige vise jer hvad vi skal i morgen, for der går ikke så længe inden jeg hopper i seng. Så klokken 6:50 skal jeg begynde at finde rundt her. Det tager måske lidt længere, så måske jeg skal gå der før der, for jeg forstod ikke rigtig, hvor jeg var tidligere. Der ligger også et kort, det kan jeg ikke kigge på det. Så skal vi have noget morgenmad ved Dyson, når vi kommer derhen. Så er der en secret briefing on new technology, som er det, som, når den her video kommer op, må jeg gerne vise det. Men lige nu i min realtid, så må jeg ikke. Og så skal vi have en tur af Dyson Research and Design Laboratories. Det lyder mega spændende. Skal vi tilbage her til Soho Farmhouse og have frokost. Så skal vi have noget styling masterclass. Så er der noget fritid. Og så har vi middag. Og så fredag, der er jeg faktisk booket ind til en massage. Mega lækkert. Og så har vi noget content creation. Så det er ellers hjem igen. Men jeg glæder mig sygt meget. Altså jeg synes virkelig, at... Dyson er en spændende virksomhed, og de har så mange vilde ting. Den her lampe er også derfra. Den sådan, jeg kan ikke helt finde ud af, hvordan den fungerer. Men den sådan dæmper lyset nogle gange. Der står faktisk noget om det her, hvis nu jeg læste det, ville jeg nok vide det. Men de kan så mange spændende ting, så nu glæder jeg mig rigtig meget. Tørt hår. Nogenlunde. Tørt nok til, at jeg kan sove på det. Nu vil jeg hoppe i seng, guys, for at være klar til i morgen. Og jeg håber, den her slapper lidt af at sove. Godmorgen, guys. Jeg har lige fået lidt make-up i hovedet. Og jeg har lige hurtigt brugt min airstyler, som er den, jeg selv havde med på tørt hår. Jeg har før set mig bruge den på vådt hår, men man kan altså også bruge den på... hår, som er tørt, som I kan se, for mit hår, det tørrede jeg i går og i nat. Og ja, jeg har det her outfit på. Jeg skal lige have fat i mine støvler. Og så er det altså kurs mod Dyson. Jeg er så spændt. Så er jeg kommet i kitlen, og jeg har lige fået at vide, hvad den store lancering er. Og det kan jeg godt sige til jer i jeres tid, men jeg må ikke sige det til nogen i min egen. Og det er et glattejern, men seriøst ikke bare hvilket som helst glattejern. Det er en helt speciel teknologi, der gør det, som kan bøje. Og så det helt store, som jeg sådan ikke engang hørte rigtig først, fordi jeg tænkte, det kan man ikke. Men det er, at det er trådløst, hvilket jo er alt, at man ikke skal stå med ledninger og være hæmmet af det og hæmmet til et spejl og især når man rejser og sådan. Så jeg glæder mig til at vise jer mere. Vi får lov til at prøve det mere hands on, men lige nu skal vi have en lille tur hos nogle af deres ingeniører, nogle mere tekniske ting her hos Dyson. Så er
tour. Der var ret mange ting, jeg ikke måtte vise, men jeg har fået et par klip, hvor jeg måske lidt kan fornemme, hvad der sker. Det var meget teknisk og meget spændende at få indblik i alle de her processer. Jeg snakkede lige med nogle af de andre piger om det her med, at Dysons produkter nogle gange virker dyre. Altså, de er dyre, det koster mange penge. Men når man er her og ser alt den research og teknologi, der bliver lavet, så giver det virkelig god mening. Og ja, det var mega spændende og inspirerende. Så nu skal vi tilbage til Soho Farmhouse, eller The Farm, som de kalder det. Jeg har kun tænkt på Riverdale, og folk siger The Farm, men tilbage dertil og prøve det. Vi har ikke prøvet det, så det glæder mig mega meget til. Jeg tror, vi skal have styling session og frokost. Nu kan I fornemme lidt af, hvordan der ser ud om dagen, selvom det regner. Or we talk about type 1, type 2, type 3, and type 4, and then in that we have type 1A, type 1B, and it goes all the way to C, and then it transitions from straight wavy curly to coily. And what happens is when they talk about this, they're missing a very important part, and the important part is texture, because texture is absolutely essential. And when we talk about texture, we're talking about the way the hair feels, the fabric of it. And there's fine texture, there's medium texture, and there's coarse texture. And next to that, there's small, medium, or large, whichever words resonate for you. So along this, what I'd love for you to do is take a moment with you. You have little cards. I want you to find your shape and your texture. And so what that means is if I was to diagnose Matt, for example, he has a little bit of wave. Tom? Yeah, so you shouldn't get a loss of power based on non-usage. So jeg er tilbage på det her hyggelige værelse og har lige mediteret lidt. Jeg kunne ikke tage en lur, så nogle gange hjælper det også bare at meditere. Og vi har fået noget mad. Vi har været til den her styling session, hvor der var ret meget, jeg ikke kunne vise. Men jeg har faktisk the goods lige her, så jeg må gerne vise jer det her. Og jeg er rigtig excited for den her. Jeg har prøvet, nu har jeg lige ligget og sådan rodet lidt rundt om på det her hår. Men jeg har prøvet glatteret nu, som hedder Coral. Og det er det her meget revolutionerende glatteret. Det kommer i sådan en her pouch. Og det her, det er faktisk stadig sådan prøver. Det her, det er ikke de endelige, I sagde de. Der er nogle få fine adjustments. Man gør sådan her. Og det der ligesom er det specielle i teknologien blandt andet, men det som sådan står frem til mig, er det her, som er bøjeligt, og det at det kan bøjes og gør ligesom at alt håret bliver indeni. Sådan der er no way at de kan slippe ud, kender ikke det, når man sådan glatter sit hår og sådan det her ude. Eller nede i bunden er det mindre glat end der midt på, og så kører man over igen, og så får det hår, der egentlig er glat, egentlig dobbelt varme og bliver mere skadet, fordi man skal gøre det flere gange. Det, at den her ligesom bøjer, gør, at alt håret samles her på midten. Og det er en ret vild teknologi, blandt andet noget, de forklarede, så viste der sådan en masse prototyper. De har været 7 år om at udvikle det her. Og så tænder man den her. Den tænder på 9 sekunder. Jeg vælger varme, jeg vælger den her i midten. Og så kan jeg i princippet bare sidde sådan her og glatte mit hår. Jeg kan stadig ikke helt vende mig til det. Nu er det her ikke nogen større tutorial, men jeg vil lige vise jer det. Det er meget mærkeligt, at man bare kan sætte sig og gøre det. Kan I fornemme det? Så behøver slet ikke være tæt på et stik eller noget som helst. Det er helt vildt. Man kan virkelig sidde bag i bilen og gøre det her. Eller bare lige have den i tasken. Så crazy. Nå. Men den har vi i hvert fald fået lov til at lege lidt med. Og den har sådan en her opladerstation, man kan stille den i. Og en dertilhørende oplader. Opladerstationen stiller man her. Opladeren kan også, udover at gå i stationen, kan den gå på her, så man, og man kan godt bruge den, imens den oplader. Så hvis man skulle løbe tør for strøm, så behøver man altså ikke vente på, at den lader op. Men den skulle have et ret godt batteri.
Så ja, det er virkelig vildt at få et indblik i de her ting, hvor meget det kræver, hvilken innovation og teknologi, der skal udvikles decideret til det, og hvor mange ting, de laver helt selv. Ja, det kan være, at jeg lige skal touch mit hår op, inden jeg smutter. Det må vi lige se, om jeg overhovedet har brug for. Men nu vil jeg prøve at finde ud af, hvad jeg skal have på i aften. Jeg har valgt den her kjole og på. Jeg havde også et sort outfit med. Den er fra All Saints, og jeg købte den sidste år, da jeg var i London. Og jeg skal have stiletter på, men lige nu har jeg altså lige de her på. Jeg vil lige friske min makeup op og se, om der også skal gøres noget ved hår. Ja, nu skal vi have middag alle sammen sammen, og ved I hvad? Jeg er i sådan et mood, der ikke sker særlig tit. Men det er det her mood, hvor jeg godt kan lukkes til en cocktail eller to. Could you believe it? Nu må vi se, hvad det bliver til, for jeg er jo også træt. Men maybe. Who knows? Ses på floor. Er det det, man siger? I don't know. Godmorgen, guys. Sidste dag med Dyson her i England på Soho Farmhouse. Og jeg er ved at finde gummistøvlerne frem for at gå ned og spise noget morgenmad. Og så skal jeg have. Og så kommer der nogle stylister herind, faktisk til mit værelse, hvor vi skal lave noget content og noget styling med den nye koral. Så jeg skal lige prøve at kigge på det her kort og gå til morgenmad. Jeg tror måske, at nogle af de andre piger ville møde mig, men nogle af dem blev også lidt længere ude, end jeg gjorde i går. Det blev ikke så meget ikke til de drinks der, jeg troede først, men sådan er det jo gerne med mig. For mit vedkommende i hvert fald. Let's see. Jeg er seriøst grundlæggende så klar til at flytte til landet. Men der går nok lige noget tid, men jeg elsker det her. Nu er jeg kommet herned. I et lille changing room. Det er så vildt, så har man bare sit helt eget bad. Inden jeg skal is ind og have en massage. Jeg blev lige fanget i regnen. Hey guys, så er jeg her nogenlunde i realtid med jer. Og ja, jeg sad bare lige og klippede den her video fra turen med Dyson i efteråret. Og det var simpelthen bare sådan en skøn tur. Og nu lanceres produktet Coralle. Den her helt nye teknologi inden for hårstyling, altså den 14. april. Jeg vil lave et link hernede, hvor I kan læse lidt mere om det. Så vil jeg ellers også bare sige tak til Dyson for at lukke mig ind i deres univers og være en af de første, der fik lov til at prøve at se det her spændende produkt. Men tusind tak, fordi I så med, guys. Jeg håber, vi ses igen næste gang.